godt. Vi skal i gang med planken. Du er allerede fint kommet op her i udgangspositionen. Lidt afstand mellem fødderne i albuestilling, og så lige under skuldrene. Rigtig fint. Det, der er vigtigt, når I står her i planken, det er, at I lige trækker navlen lidt op, så I ikke får for meget svaj i lænden her. Selvom I trækker navlen ind her, så stadigvæk husk at trække vejret helt normalt. Prøv at kigge lidt nedad, så hovedet er lige i linje med ryggen. Det er sådan, når man står her, så kan man gøre det enten lettere eller sværere ved at øge afstanden mellem fødderne. Hvis man yderligere vil øge sværhedsgraden her, så prøver du at løfte skiftevis det ene ben. Yes. Og ned igen. Selvom at du løfter her, så formår du at holde stillingen lige her, så du kommer ikke til at dreje i din ryg, så det er rigtig vigtigt. Som variation til at lave planken alene, kan man lave det som en makkerøvelse. I kommer begge to op og finder jeres gode udgangsposition i planke. Husk igen lige at trække navlen op, så I ikke kommer til at sveje lænden. Godt. Så tager vi bolden med, og så ligger I og tager den ene arm op, og så skubber I til hinanden. Så når vi nu har fuldstændig styr på teknikken eller den rigtige position i forhold til planken, så kan vi lave det som en stafet, hvor du kommer op i din plankeposition, placerer albuerne på de her to overtrækstrøjer, du tager fat i fødderne, og så sørger jeg lige for lige at finde den rigtige position her rigtig godt, sørger for at spænde godt op i maven, holder den der, prøv bare at give den fuld gas her.